En mor til 2 blev skudt og dræbt på dørtrinnet til sit hjem. Hvem turde gøre sådan en grusom ting? Gå ikke glip af det. De synske vil afsløre en chokerende familiehemmelighed. Velkommen til Synske Efterforskninger. Et projekt med sande og forbløffende historier. Her efterforsker folk, der kalder sig clairvoyante, utrolige paranormale fænomener og indviklede kriminalsager. Lilia Wionczak, en iværksætter, boede i en lille ukrainsk by kun 14 kilometer fra Polen. Den 1. november fejrer man her den katolske religiøse helligdag, Allehelgensdag. Folk besøger kirkegården for at tænde lys og mindes deres kære. Det var netop på denne dag, at Lilia mødte sin skæbne på dørtrinnet til sit eget hjem. Omkring midnat, lige uden for sit eget hjem, på dørtrinnet, blev den 38-årige Lilia Wionczak brutalt dræbt. Kvinden blev ramt af skud fra et jagtgevær. Lilia var gift. Hun levede 18 år sammen med sin mand, Stas. Da hun døde, var hendes børn kun 16 og 9 år gamle. På optagelsestidspunktet er Lilias ældste datter, Ioana, 22 år, og hun studerer til at blive leder i Warszawa. Hendes yngre søn, Arthur, er 14, og han drømmer om at blive politibetjent for at finde sin mors morder. Drengen tog tragedien meget, meget hårdt. Hun lå der, og han blev ved med at røre ved hende og sagde, "Dick mor, hun er så kold." Han levede for sin mor. Jeg er ked af det, men... Lilias død er et knusende tab. Ikke kun for hendes familie, men for alle, der kendte hende. Hun var meget gæstfri. Der var ikke en eneste fest uden hende. Alle elskede hende. Lilia og Stas var iværksættere, som tjente til livets ophold gennem en groshandel med fødevarer. De arbejdede utrætteligt i hele 18 år for at opføre dette hus. De levede godt. De gjorde alting sammen. De drev deres forretning sammen, opdragede deres børn sammen og byggede deres hjem sammen. Men Lilia fik aldrig lov til at nyde livet i sit nye hjem. Kun 2 måneder efter renoveringen var færdig, blev hun myrdet. Hun blev uskyldigt dræbt, men hvorfor egentlig? Intet varslede tragedien den morgen. Børnene var hos deres bedstemor. Lilia og Stas var taget afsted for at mindes deres slægtninge i en nærliggende landsby. Om aftenen vendte de tilbage til deres hjem. Da vi parkerede bilen i garagen, foreslog Lilia, at vi tog en tur. Vejret var dejligt. De gik en tur til den lokale kirkegård. Tragedien indtraf dog, da de var på vej tilbage. Der var nogen, der ventede på dem tæt ved huset, og de skød Lilia i det øjeblik, hun nærmede sig døren. Der blev affyret et skud fra en 16 kaliber riffel med en patron ladet med hagl. Den indeholder 9 sådanne hagl. Lilia pådrager sig 3 gennemgående skudsår i brystet, 2 penetrerende sår og 1 gennemgående sår henholdsvis i skulderen og under armen. I det samme øjeblik befandt Stas sig inde i garagen. Han styrtede straks hen mod den høje lyd, der rungede tæt ved huset. Det syn, der mødte hans øjne, efterlod ham fuldstændig rystet. Hans blodige hustru lå livløs og bevidstløs på dørtrinnet. Jeg begyndte at løfte hende. Jeg ringede til politiet og så ambulancen. Men da redderne ankom, kunne de desværre kun konstatere hendes død. Lilia Wionczak døde i sin mands arme. En lunge og leveren blev beskadiget, hvilket forårsagede meget alvorlig indre og ydre blødning. Politiet talte med stort set alle indbyggere i byen og de omkringliggende landsbyer. Ingen havde set eller hørt noget som helst. Morderen syntes at være forsvundet sporløst, som om han var gået op i den blå luft. Sorgen over tabet af sin kone havde fuldstændig knust Stas' tilværelse. Han arbejder nu med handel i en anden by. Huset står tomt det meste af tiden. Lilia var hans livskærlighed, hans eneste kone. Han elskede hende inderligt. Lilias forældre, Josefa og Josef, er de eneste familiemedlemmer, der stadig bor i byen. Hun var ærlig, retfærdig og venlig. Hun ville aldrig engang tænke på at skade nogen. Lilias forældre søgte hjælp hos de synske. 2 anerkendte clairvoyante, Olga Kalinova fra Tjekkiet og den ukrainske moldfar Olena Stetsenko, påtog sig denne komplekse sag. Før deres ankomst modtog hver af de synske et foto af offeret.
Så snart jeg tuner ind på kvinden, fornemmer jeg en dyb følelsesmæssig smerte. Hun led på grund af en mand, en som stod hende meget nær. Og det mest forfærdelige er, at manden vil have hende død. Jeg hører skudsalver. Jeg forsøger at spørge hendes ånd, hvem denne mand er, men hun vil ikke fortælle mig det, og det er der en god grund til. Hun siger, han er farlig. Jeg ser ånden af kvinden på fotografiet, som står her foran mig. Og en lille drengs ånd står lige foran hende. Skubber mig væk, som om han prøvede at sige: gå væk, rør hende ikke. Men hvem er den her dreng egentlig? Det er simpelthen forfærdeligt. Dette barn er blevet skudt i hovedet. Åh min Gud, et myrdet barn. Men hvem? Hvem dræbte dog drengen? Jeg fornemmer, at denne drengs død, og han selv er forbundet med denne kvinde på billedet. Goddag. Goddag. Værsgo, du må gerne komme ind. Når jeg tuner ind på døden af din datter, føler jeg en intens bølge af mørk energi brænde i mit bryst. Det er hævnens energi. Men hvis hævn er det egentlig, og hvem er den rettet imod? Din datter blev ikke myrdet her. Nej, hun døde ej hørt. Det er sandt, at Lilia Vionchak mistede livet i gårdspladsen til sit eget hjem, blot 5 kilometer herfra. I det øjeblik viste ånden af den lille dreng, jeg havde set tidligere, mens jeg arbejdede med Lilias fotografi, så for mig igen. Han vinkede til mig og sagde: kom, følg mig. Og så forsvandt han. Hvem er drengen, den synske bliver ved med at se, og hvordan hænger han sammen med Lilias død? Vi skal arbejde på stedet, hvor din datter blev dræbt. Efter Lilias død spredtes familien for alle vinde. Ioana er i Polen, hvor hun arbejder og studerer. Arthur bor enten hos sine bedsteforældre eller hos sin far. Familien har endnu ikke kommet sig over det forfærdelige tab, så ingen bor der i øjeblikket i huset. Jeg kan slet ikke komme hjem. Stas står og venter på de synske i nærheden af huset. Han ankom hertil, så snart han hørte om clairvoyanternes ankomst. Goddag. Når jeg kommer tættere på her, mærker jeg en masse smerte. Det lammer mig. Et skud. Hun døde lige her. Gjorde hun ikke. Lilia var ikke alene her. Ja. En af dem løb, 2 kvinder. og hun er stadig bange. Hvem er den kvinde, som de synske taler om? Kunne det være hende, der er morderen? Men hvem er hun egentlig? Kvinden er en familie. Om aftenen den dag på kirkegården nær ægtemandens bedstefars gravsted mødte ægteparret Stas kusine Maria. Jeg tænkte, det var fedt at tage på café for kaffe. Så Lilia sagde til Maria: kom med os. Jeg skifter, så kører vi i bil. Allerede da de var kommet ud i gården, bad Lilia Stas om at køre bilen ud af garagen. Og hun brød sig ikke om at bakke ud af garagen. I mellemtiden gik Lilia og hendes gæst hen mod hoveddøren, og så lød der pludselig et højt skud. Min første tanke var, at kvinderne pjattede, som om de havde kastet et kanonslag eller noget. Men da jeg kiggede frem bag garagen, skreg Maria. Så Maria er den eneste, der var sammen med Lilia, da skuddet blev affyret. Hun blev forfærdeligt forskrækket. Hun skriger højt om hjælp. Hun løb hen til det hus. Det var en chokerende sag.
Skuddet dræbte Lilia, der øjeblikkeligt faldt til jorden, og den anden kvinde, som var skrækslagen, begyndte at skrige højt. Offerets mand befandt sig, ifølge hans egne udtalelser, i garagen på det tidspunkt. Da han hørte skuddet, løb han straks ud og skyndte sig hen til sin kone. Maria, som var chokeret, løb simpelthen ud af gården. Maria er ikke mistænkt. Politiefterforskerne fandt ud af, at skuddet blev affyret bag hegnet. Men hvem og hvorfor gjorde det? Og der var også en mand. Hvem bor her? Hvor Han gik rundt og virkede meget travl. Han havde et våben. Og manden var frygtelig nervøs. De retsmedicinske eksperter beregnede den afstand, hvorfra skuddet blev affyret, på mindre end 5 meter. Dette indikerer, at morderen affyrede skuddet fra baghegnet uden for gården. Men hvis skuddet kom fra nabohaven, kunne det så virkelig have været naboen selv? Morderen havde et baghold her. Forbryderen forberedte stedet til skyderiet lige her, hvor de placerede en platform. Men på aftenen for mordet på din kone, boede der ingen i det hus. Gårdspladsen tilhører en mand, der anvender huset som et sommerhus, og som ikke besøger det særligt tit. Per 1. november 2008 befandt der sig ingen personer på stedet. Hvis Stas og Lilias nabo ikke er involveret i mordet, hvem var det så, der gik ind på ejendommen og dræbte kvinden? Skuddet var meget højt. Det var et stort våben uden lyddæmper. En riffel til jagt. Dette er et meget tungt våben. I henhold til de foretagende undersøgelser blev skuddet affyret fra en riffel af kaliber 6T. Derfor begyndte efterforskerne primært at rette deres opmærksomhed mod personer, der ejede sådanne rifler. Jæger benytter sig af våben for at jage vildsvin. Det viser sig, at næsten hver anden mand i denne by er jæger. Politidetektiverne ledte efter enhver med et 16 kaliber haglgevær. De indsamlede rifler fra alle i byen og de omkringliggende landsbyer. Der var et mørkt køretøj her efter skuddet. Da Stas ringede til politiet, ankom de til stedet inden for 10-15 minutter. En stor menneskemængde havde samlet sig nær huset på det tidspunkt, naboer og slægtninge. Under de omstændigheder ville det have været fuldstændig umuligt at flygte ubemærket med et jagtgevær i hånden. Derfor ankom morderen sandsynligvis i bil, efterlod den et sted i nærheden og flygtede derefter fra gerningsstedet i den. Er manden høj eller lav? Hvordan ser han ud? Vi skal tilbage til gården. Нам потрібно повернутися у двір. Jeg hører stemmer. Stas dræbte sin kone. Hvad er det her for noget? Man siger, du dræbte Lilia. Що це ви вбили Лілію? Jeg gjorde det ikke. Politiet anklagede og mistænkte mig. Stas Vionček var den første mistænkte. Det var især det, at han opholdt sig i nærheden af garagen, og at han først ankom, efter skuddet var faldet, der vakte stor mistanke. Desuden er Stas selv i dag stadig en af hovedmistænkte i mordet. Angiveligt fordi han dræbte sin kone under et skænderi. Lilias død var jo til stor fordel for dig. Det handlede kun om pengene. Nu er du ansvarlig for hele forretningen. Gud, du har vel også et gevær derhjemme, ikke? Under gennemsøgningen af gerningsstedet for tragedien blev der faktisk fundet et 16 kaliber haglgevær i Stas hjem. Dette er simpelthen fuldstændig uforståeligt. Kunne morderen virkelig stå lige foran clairvoyanterne? Han havde en riffel som den, der blev brugt til at dræbe hende, men hans var låst inde i et pengeskab på 3. sal. Ikke desto mindre sagde de, at han løb derop, greb våbnet, sprang over hegnet og skød hende fra den anden side. Men han ville aldrig få tid nok til det. Maria vidnede om, at jeg ankom inden for 7-5 sekunder efter skuddet, Dit geværtjek. og fandt, at det ikke var blevet brugt længe. Den retsmedicinske analyse viste, at Stas' riffel ikke var blevet affyret. Derudover blev en K9-enhed med hunde bragt til gerningsstedet efter mordet. Hunden fangede kun mit spor i haven. Derfor befandt Stas sig i garagen i det øjeblik tragedien indtraf. Han kom ikke ind på den ejendom, hvorfra morderen affyrede det fatale skud. Se lige her, den døde dreng. Kom nu. Clairvoyanterne stopper ved en nærliggende grund. Men hvorfor dog?
Jeg ser dette ubekymrede barn. Han leger og springer omkring. Han har legetøj. Pludselig ændrer billedet sig. Denne dreng ligger på jorden med et skudsår i hovedet. Det er så forfærdeligt. Min søn og hans kone er hans forældre. Din søn? Det viste sig, at Ivan, Lilias bror, tidligere havde boet i dette hus med sin familie. En dag tog han og hans kone afsted for at fejre en af deres slægtninges fødselsdag, og efterlod deres 9-årige søn, Robert, alene hjemme. Jeg lugter krudt og hører et enkelt skud. Da ægteparret vendte tilbage til deres hjem, fandt de deres søn liggende livløs med en kugle boret ind i hovedet. Ifølge de pårørende blev drengen skudt i hovedet med en Ford 12R-pistol, som er beregnet til at skyde med gummikugler. Våbnet blev efterfølgende fundet på gerningsstedet. Men Lilias bror råber ad hende. Du dræbte min søn! Efter drengens tragiske død kunne Lilias bror og hans kone ikke længere holde ud og bo i dette hus. De flyttede til den anden ende af byen, og folk siger stadig, at Lilia Voronchik døde, fordi hun var involveret i sin nevøs død. Alle sagde forfærdelige ting om hende. De kastede så meget mudder efter hende. Huset er fyldt med våben. Han havde både sine private våben og dem, han fik udleveret på arbejdet. Dengang udstyrede de inspektører med våben. Lilias bror arbejdede som inspektør i toldvæsenet på det tidspunkt. Alle i den stilling fik udleveret et våben. Da jeg arbejdede med Lilias fotos, viste drengens ånd sig pludselig for hende. Han forsøgte at beskytte hende mod alle, især hans far, fordi Lilia, hans tante, ikke dræbte ham. Imens forældrene var til fødselsdagsfest, fandt drengen sin fars pistol, som var beregnet til at affyre gummikugler, og skød sig selv i hovedet. Efterforskningen blev hurtigt afsluttet. Den officielle dødsårsag blev fastslået til at være selvmord. Broderen anklager sin søster for drabet på hans søn. Men jeg ser hende ikke der. I det øjeblik, hendes nevø døde, var Lilia på vej hjem fra udlandet. Hun havde været i Polen på forretningsrejse, og hendes alibi blev bekræftet. Lilias bror, det er som om han har prøvet at dræbe hende før. Ifølge familien skød Ivan, Lilias bror, en gang efter sin søster, men han sigtede ikke direkte efter Lilia og affyrede i stedet et varselsskud op i luften. Ved at afhøre de lokale beboere, fandt vi ud af, at Lilia og hendes bror havde konstante konflikter, der stammede fra en familiestrid, som opstod før Ivans ægteskab. Olga, se lige, der står 2 kvinder og en tredje kvinde lige imellem dem. Bror og søster havde været bitre fjender i årevis. For næsten 20 år siden giftede Ivan sig med sin nuværende kone, som også hedder Lilia. Siden da har han ikke kommunikeret med sin familie, da de ikke godkendte hans valg. Manden stoppede med at kommunikere med både sine forældre og søster. Den virkelige krig er nu begyndt. Tror du, din egen søn kunne have taget din datters liv? Bange for ham. Hvis jeg skal se ham. Der er ingen, der åbner døren i mandens hjem. I dag ejer han sin egen forretning og driver et autoværksted i nærheden, så de synske tager derhen. Vi vil tale med din chef. Jeg kan ikke hjælpe dig. Pludselig løber en af mekanikerne hen til clairvoyanterne og rækker en telefon. Det er Ivan. Hør godt efter. Forlad dette område nu. Vi vil gerne spørge dig nogle spørgsmål. Jeg er ligeglad med, hvad du ønsker. Forstår du det? Jeg mærkede energien af en bitter, hævnjørig person. Lilias ånd vil ikke tale til os her. Vi må tage til kirkegården. Lilia, tal venligst med os. Hvad skete der mellem dig og Ivan? Jeg tror ikke, Ivan dræber sin søster, selvom de ikke har talt i årevis. Lilias forældre kunne endelig trække et dybt lettelsens suk for allerførste gang, siden deres datter mistede livet. Lilia, min elskede, tilgiv mig. Det burde være mig, der lå her, ikke dig. Rolig nu. Det er ikke din skyld. Men hvem gjorde det da?
Але хто? Kan du beskrive dem? Kan du beskrive morderen? Han har en grøn. De er grå og grønne. Han er høj. Og omkring de 4. Великого зросту. Йому за 40. Og han er dygtig med våben. Han blev hyret. Убивцю найняли. Jeg ser, at dette mord drejede sig om Я penge. бачу, що це убивство було через Og гроші. Robert næring at hævn. Це як помста. Så penge er altså involveret i Lilias død. Men hvilken hævn er det, som målfaren taler om? Ліля каже, що Lilia вона siger, з якимось hun людьми aftalte med щось nogen og домовилася. lånte dem penge. І позичила їм гроші. Hun lånte dem penge til deres forretning. Men efter et stykke tid startede de den ikke. Og pengene blev ikke betalt tilbage. Så hun begyndte at forsøge at få dem igen. Lilias mand indrømmede uden for kameraet, at Lilia nogle gange i hemmelighed lånte penge ud til sine bekendte uden hans viden. Måske lånte hun endda en stor sum ud til nogen allerede inden sin død, og da hun krævede gælden tilbage, nægtede de at betale. Hun sagde noget meget hårdt til de folk, der ikke ville betale gælden tilbage. Цим людям, які не хотіли повертати гроші. Betyder det, at kvinden blev dræbt på grund af en gæld, som nogen nægtede at tilbagebetale? Hun må have følt eller vidst noget, for selv før sin død sagde hun til mig: Mor, ja, pas venligst på mine børn, hvis der sker noget. Hun havde en fornemmelse af noget. Vi vil arbejde med den information, vi har. Vi går til politiet og anklagemyndigheden. Jeg vil personligt sørge for, at sagen ikke bliver dyset ned. Jeg er så taknemmelig for dig. Sikke en rædsel. Den, der ikke vil skabe sig fjender, skal ikke låne penge ud til nogen, som ordsproget siger. Hvis denne historie har imponeret jer, så glem ikke at markere denne video med synes godt om og abonnere på vores kanal. Der er mange flere forbløffende undersøgelser fra clairvoyanter på vej.